I navne og numre af hverv kan du finde informationer om alle danske beslutningstagere. Du kan se, hvilke firmaer de indgår i, hvem deres samarbejdspartnere er og deres professionelle historik. Når du har fremsøgt en virksomhed og står på firmakortet, i dette tilfælde søger vi på NN Markedsdata, så har du mulighed for at se en lang række informationer om den valgte virksomhed. Informationerne er opdelt i forskellige faner. Da vi vil se nærmere ind på virksomhedens beslutningstagere, klikker vi på kontaktpersoner. Her kan du se, hvem der sidder i bestyrelsen, i direktionen og de øvrige beslutningstagere. Du kan også se, hvem der tidligere har haft funktionsansvar i virksomheden. Og klikker du på åbn på historiske personer, vil du kunne se de tidligere kontakter. Er der en særlig kontaktperson, du gerne vil vide mere om, så kan du klikke ind på personen og se vores persongalleri. Det prøver vi at gøre med Poul Thyregod, som sidder i bestyrelsen hos NN Markedsdata. Vi får så en masse informationer om Poul Thyregod frem. Først kan vi se en profiltype på Poul Thyregod, en såkaldt cameo-type. Alle danske husstande har en profiltype, som er givet ud fra geografisk placering. Typen fortæller noget om personens forventede livsstil og adfærd. I Pouls tilfælde kan vi se, at han er typen City Villa, som er kendetegnet ved meget velhavende ældre familier i eksklusive villaer i byen. Vil du læse mere om typerne, kan du klikke på linket her i boksen. Kigger vi ud i venstre side af persongalleriet, finder vi en liste af blå bokse, som viser Pouls faste samarbejdspartnere. En fast samarbejdspartner betyder, at man har relation i en eller flere virksomheder. Du kan vælge at klikke videre ind på samarbejdspartneren og se deres persongalleri. Men vi vil i første omgang hellere se ind på lidt flere detaljer om Poul Thyregod. Vi kan nemlig se alle de relationer, Poul har til forskellige virksomheder, og hvilken rolle han har i dem. Vi kan blandt andet se, at han sidder i bestyrelsen i en lang række af virksomheder, og vi kan også se, hvordan hans ejerandel er på de forskellige virksomheder. De små pile i siden indikerer, hvordan virksomhedens seneste års resultat er. For eksempel ser vi en grøn pil ved NN Markedsdata, hvilket betyder, at NN Markedsdata har skabt et positivt resultat. Anderledes er det ved de virksomheder, som har røde pile. Her er årsresultatet negativt. Scroller man lidt ned, ser vi en liste over de brancher, som Poul Thyregod har relation til, altså brancherne på de ovenstående virksomheder. Nederst finder vi øvrige kontaktpersoner, som er beslutningstagerne fra de virksomheder, som Poul har relation til. Vi vil nu dykke lidt mere ned i Pouls tidligere relationer og roller. Det gør vi under fanen Historik. Her finder vi informationer på Pouls professionelle fortid. Vi kan se en hel liste af virksomheder, som han tidligere har haft en rolle i. Her kan både være selskaber, som stadig er i normal drift, og inaktive selskaber. Vi kan se, hvilken rolle Poul har haft i firmaet, og hvornår han er indtrådt og udtrådt. Er den samme virksomhed listet flere gange, skyldes det, at Poul for eksempel har haft flere forskellige funktioner i den samme virksomhed, og at han er udtrådt i en eller flere af dem. I den sidste fane i persongalleriet kan vi se nyheder om den person, vi er inde på. Vil du gerne gemme eller printe oplysningerne fra persongalleriet, kan du downloade en personrapport. Du har også mulighed for at følge personen ved at klikke på Føj til overvågning. Så vil du automatisk få besked via e-mail, hvis Poul forlader en nuværende virksomhed eller indtræder i en ny virksomhed. Vi vælger lige at føje Poul til overvågning. De personer, du føjer til overvågning, vil du altid kunne finde under din side. Her klikker du på Se og ret alle gemte, trykker videre ind på personer. Her får du en liste over de personer, du overvåger. Du har mulighed for at klikke ind og se detaljer på personerne. Alle de ændringer, der er sket på personen, vil fremkomme her. Du har også mulighed for at fjerne overvågningen af dem igen.
Går vi tilbage på søgesiden, vil vi lige vise, at du også kan søge en bestemt beslutningstager frem, uden at stå inde på firmakortet. Du kan nemlig bruge feltet beslutningstager. Skriver du her Poul Thyregod og trykker på søg, vil du få en liste over alle de virksomheder, Poul indgår i. De sorte er aktive virksomheder, og de grå er inaktive. Her kan du klikke ind på virksomhederne og finde yderligere informationer.